du skulle løsne den. Ej, det kan vi jo bare sætte frem til her lejen. Ina og Jasminas mor er med. Så tror jeg også, vi er klar. Yes. Det er noget med at kravle. Ja. Det er du godt af, Pia. Kom du bare. Motion? Ja, det er træning at gå deroppe. Åh, det er lækkert. Det går ikke. Det kan være, du finder den, når corona er overstået. Du kan finde ryggeren ude i busken et eller andet sted. Nu er det nu. Så er du gå en tur, cykel en tur. Og du har elcykel. Nå, nu er vi ved at være klar til at gå i gang. I dag står den på BK Amager mod Hørsholm. Det er den kamp, der blev rykket fra december måned. Og vi kan lige så godt sige med det samme. Amager er uden Julie i dag. Hvorfor er vi derinde med den? Julie, hun har kommet til at skære sig i fingeren. Julie har lejet Jamie Oliver med en meget skarp kniv og en advokat. Den klassiske, når man skærer ned i en avocado med en skarp kniv. Ja. Vi andre undgår bare at skære hul i hånden og blive syet med seks ting efterfølgende. Men så tænker vi også, hun har lært det nu. Det vi hæver borgerne tilbage om fem dage. Men hun er ved godt mod, og hun er klar til at hæve. Og det er vi og I selvfølgelig også. Så om ganske få minutter, så går vi i gang. Få minutter. Sekunder, vil jeg nok sige. Det går sgu ikke så hurtigt herude. Der kan godt gå et minut eller to. Jo. Alle skal lige klappes i hænderne. Ja. Sprittes af. Yep.
Mikkel er på. Mikkel ser med, men sidder Mikkel ikke derovre? Mikkel sidder også i statistikken. Han er dobbelt op. Måske er det, når han logger på sin computer. Og så mangler vi faktisk Ida herovre. Ja, Ida, vi mangler dig lidt. Ida har valgt Ida at sidde derovre i dag. Det er også okay, Ida. Det er fint. Så er vi lige ved at være der. Du skal sidde herovre. Du skal herovre sidde, Pia. Ellers kan du ikke se noget andet end den røde stolpe. Det er selvfølgelig også spændende. Sagen nogensinde. Hør så, den ligger ude. Vi tager en pæne der. Der kaster, der kaster. Ej, jeg kan ikke se noget. Nej, vi skal lige have rykket. Vi kan faktisk ikke se hjørnet, så vi rykker lige en lille smule her. Vi skal lige rykke kameraet lidt. Godt. Så kan vi godt få hjørnet. Jamen, det gør ikke så meget. Den drejer vi væk. Så forsvandt den. Nej, det så jeg heller ikke, men den var flot. Et langt skud for Gritz. Kom igen. Det plejer altid at være lidt spændende, når Amager og Hørsholm mødes. Synes jeg. Nu må vi se, hvordan det ender i dag. Altså, vi ved jo godt, hvad vi håber på, men nu må vi se. Det er fint skud der. Den ville altså været meget god, den der, hva'? Ja, lidt en lille smule fumleri, men okay. Vi skal jo også lige i gang. En lidt nervøs start, synes jeg lidt. Den vil bare ikke i. Prøv så. Så skal vi se, om den er der. Hurtigt den anden vej. Kom så, Ina. Rikke kalder heftigt på bolden. Hun vil gerne være med. Men forstår det godt. Men man kan ikke få den hver gang. Nej. Altså, der står næsten tre mennesker på Angela til at starte med. Sådan. Kom så, Fole. Tag den hele vejen. Ja. Så er jeg meget på tavlen. 3, 2. Det er meget fint skud af Elisabeth. Hun plejer faktisk at være god til at ramme de her. Sådan. To for Angela. En lille føring på et point. Ja. Jeg ved ikke. Er det Ina, der ikke kan finde noget opførsel? Man skal råbe lidt. En lille smule skridt. Ikke så fint, så er det træneren.
Nå, men nu må vi se. Amager har muligheden for at bringe sig foran. To mere. Nu ser vi, om vi kan udnytte det. Det kunne vi ikke udnytte, men okay. Ej, det er altså også meget godt taget grip, det der. Jeg ved ikke, om hun slår albuen lidt måske, eller hvad? Ja, en lammer. Ja. Ja. Men det var faktisk meget godt gået. Jeg havde faktisk glædet mig det til at se Amager dække ordentligt forsvar. Det kan vi jo håbe på. Jeg synes måske, det var knap så godt med udbehold. Det var faktisk lidt skidt. Ja, det var det. Sorry, men sådan er det. Det kan godt stille op. Ja. Tænk, det der fuldbane. Det er godt. Den står 4-3 til Amager. Det er vores. Oi, ja. Det er dame 3, så stod lige og sov lidt der. Ja. Sådan. Det kan hun altså, det der. Ja. Det må man sige. Til nummer 6. Ja. Den står nu 4-6 til Hørsholm. Det er godt. Det er. Den er også svær, når hun skal samle den op helt nede ved knæen, ikke? Det er det. Jesper Rover, det er det rigtige skud. Det er faktisk enig. Sådan. Og vi løber hurtigt den anden vej. Åh, det er godt spillet, Pia. Ej, Krit stjæler den. Ej, det er godt lagt i. Godt forsvar, Krit. Se, Fole er der. Sådan. 2 point mere. 6-8 til Hørsholm. 5 minutter igen. Altså, det begynder lidt at ligne noget, vi så i sidste weekend. Ikke? De valser sådan lidt forbi. Det synes jeg, vi skal allerede. Det er sådan lidt frem og tilbage. Ja. Jeg synes altså, vi skal steppe lidt mere op end det. De har heldigvis. Rigtigt. Og det er også godt taget af Anna, det der. Det er fandme ærgerligt, at ikke gå i. Og Rikke kæmper. Og Jesper skælder lidt ud. Jeg forstår faktisk ikke, hvad han siger, men pyt med det. Det er ikke meget, der skal forstå det. Det er lige meget. Ja. Amager står under. Kom så, Anna. Ah, hun holder dem altså meget godt. Ja. Ærgerligt, det ikke ja. Det er der altså ikke noget, der bliver. Sådan, Ena. Det er et godt skud. Vi laver et lille pres. Amager laver et lille pres. Ja, det klæder dem. Man kan ikke se dem i hjørnet. Nej, ikke helt. Der mangler altså lige de sidste par centimeter. Det må vi leve med. Ej. Jeg tror, Ena fik en albue i hovedet der. Vi prøver lige at rykke den her lidt frem. Sådan der. Så tror jeg godt, vi kan få hjørnet nu. Jeg skal bare passe på, at den ikke drætter ned af stolen der. Ena løber ud. Anemi kommer ind. Og der er 5 sekunder. Ja!
Den bold skulle hun have. Det var da, hun skal vinde. Det var tydeligt. Kampen. Godt snuppet. Kom så, Rikke. Ej, hvad var det der? Det var lidt rodet, men ja, det faldt ud til Amars fordel. Fejl på nummer 10. Sådan. Og to straffe til Rikke. Og Flemming Kærsgaard er der. Hej Flemming. Hej Flemming. Godt dækket af Anna, det der. Den står 11-8 til Amager. Ej, der er Ruth. Hej Ruth. Vi vidste, vi kunne regne med dig. Så hyggeligt. To point. Elisabeth. Helt vejen på. Åh. Oh. Oh, den var altså også svær, den der. Det er nappefugle. Det er nappefugle. Den tager Angela. Men altså, hør sammen for morfar skal også dække den meget godt op, ikke? 2:30 tilbage i første periode. Det er fint løbet og god aflevering. Amager står lidt tidligere op næste gang, tror jeg. Kom igen, Rikke. Altså, vi kan i hvert fald ikke klage over, at kampen bliver dømt i stykker, for der er dømt 3 fejl på, på hele perioden. Det er jo ikke meget. Men det er jo fint. Oj, ja. Et lille blok. Ja, et lille blok. Ja. Hun er altså heller ikke nem at stå over, for vel, hun er rimelig høj. Den. Sådan. Også i den anden ende. Også i den anden ende. Ja. Det var godt med. Udskiftning for begge hold. 14-12, siger den. Og 1 minut og 11 sekunder tilbage af første periode. Kan du se noget dernede? Det er fint nok. Det er på hver sin side. Altså. Sådan. 15-12. Men altså, det er ikke en kamp, hvor vi skal hvile på lavbærne, vel? For så går det galt. Men vi håber. Det er første periode. Ja, det er godt, men det er altid godt at komme godt fra start. Ja. Det er så nemt at sige, når man sidder herinde. Ja, ja. Sådan. Ej, jo. Det var ellers meget godt ting. Der var bare ikke nogen afleveret til. Hanna og Tvede, det var det, hun hed, kommer ind. Og ud med fugle og okay. Tak, Mette, og i lige måde. Hvor er du? Vi savner dig. Og Tøde får man næsten alt at få en lytter. Rikke tager det i stedet for. Hørsomsbånd. Udskiftning på. Thank you.
Hej Tanja. En fin træer der. En flot træer. Ja. Står den 15-15, ja, og der er 25 sekunder tilbage. Ej, det er et godt spil. Jeg var selv sikker på, at hun ville skyde den der. Men okay. Ja, hun stod derude, men... Tre sekunder. Kan vi nå noget? Et vanvittigt midterlinjeskud måske, hvem ved? Udskiftning? Nå, der er udskiftning. Mon Anna skyder fra midten. Eller Rikke. Rikke gør det. Det var da meget godt skud. Ja, øj, det var tæt på det der. Nå, Mika, de... Det kan godt komme. Man kan godt se, at det står 15-15, ikke? Jo. Nå, det kan man godt. Ikke mange fejl. Nej, det er det fejl, så jeg synes også, jeg synes faktisk, det er okay, at de får lov at spille. Til Hørsholm, det skal bare ikke blive for voldsomt. Det skal jo ikke være sådan, så de mister en arm undervejs eller noget. Der var nogen, der gerne ville hjem og se landskamp. Landskamp, ja. Så jeg siger ikke, hvem det var. Jeg kan gå hjem og lege håndværker. Nej, det er sådan noget her. 15-30 eller andet, måske. Jeg er faktisk ikke styr på det. Vi ikke engang, hvor spille. Hvor blev den vist henne? TV3 Sport og Viaplay, tror jeg det var. Der sidder sikkert nogle mandlige basket-entusiaster derude, som kunne fortælle lidt mere om det. Nicky ser med. Han kunne måske skrive. Kåre ser med. Kåre ved det også. Nicky ved det. Hvad tid er det? Hvad tid spiller herrelandskamp? Dameliga herrelandskamp. Ja, same same but different, men okay. Godt speak. Hej Per. Hej Per. Fedt, fedt. Det er sådan en rimelig mærkelig reklame, den derude. Ja, for slagteren. Catering. Ja. Så er 15.30 er der nogen, der siger. 15.30. Tak. Ja. Og stod du det? Ja. Nå, anden periode. Yes, 15-15. Er vi der? Det er vi lige. Vi er der. Bang. Nå, det blev jo prøvet. Jeg prøver at filme. Ja, okay. Den måde. Ej, hvad laver du? Filmer. Ej, det er altså godt det der, Hanna. Hanna. Godt spillet. Hanna på straffelinjen. To bonuskast. Bonuskast. Bonuskast, det sagde Leif altså. Ja. Er Leif med i dag? Jeg ved ikke, om Leif er med. Det ved jeg ikke. Lene var lige med. Hej, Lene. Sådan, to point. Ej, kan man sige det?
sige. Du kan sige præcis, hvad du har lyst til, for der er ikke nogen regler her. Ej. Eller hvad? Ja. Altså, vi ved jo godt, de kan skyde, kan man sige. Jeg ved ikke rigtig, hvad der skete der. Udskiftning, Hørsholm. Godt noget over. Amager skifter også. Rikke får en lille pause. Angela spiller af og går kommer ind. Stykker. Og Shai kommer ind, Shai og kommer Ina ind. Kommer ind, og nu vælter det rundt på banen med nye folk. Nu bliver det godt. Nu bliver det godt. Hej Maria. Der er Dine. Kommer du snart i hallen? Og spiller. Bare kom ned til vores folk. Vi mangler alligevel nogle spillere. Godt, Hanna. Hanna virker klar i dag. Hun er så klar. Ja. Okay. Så, er der time out. Så skal man jo også ind imellem, når man lige har trænger til en pause. Sådan. 18-18. Hvad skal du gøre? Ikke noget. Hold Teams. Lørdagsskål. Ja. Vi sidder der hver vores... Skal du være med? Nej, det tror jeg ikke. Emil kommer jo hjem på arbejde der kl. 8. Jeg skal lige spise mad og sådan noget. Jeg har jo lukket ham til at tage sushi med hjem. Ja, det er dårligt at have en søn, der arbejder på en sushi-restaurant. Det er dejligt. Tjek. Så er vi på. Så. Ej, det er godt skud også, det der. Det bliver Amager-bold. Ej, hør sådan rønne lige der. Kære hente bolden. Ja. Jeg hører sådan presser lidt i forsvaret nu, synes jeg. Der er sådan en klassiker. Meget snak. Ej, jeg troede, at det er en 6 sekunder, 5 sekunder på skuret. Ene tegn. Ej, det er godt. Sådan, Ene. Står de 20 af dem sammen. Hør, som kan også. Stadig. Ja. Øj, ja, en lille fejl. Ja, 20-21 til Hørsholm. Så skal Jessica på banen. Ja. Bytter med Hanna. Var det ikke sidste år endnu, der gerne skød en stand? Jo, det tror jeg faktisk. Jeg tror faktisk rigtig nok, at Tvede bytter med Fol. Og vi har mor Elliot ved dommerbordet også i dag, så det skal nok blive godt. Mor Elliot. Og far ser på. Du smommer ser på, så jeg. Nå, ja. Sådan. Fol vil gerne være med. Det er dejligt. Det sætter vi pris på. Jeg tror, at Amager tækker noget
ja, det er i hvert fald ikke solen. Ja. Godt, Ina. Den er der jo ikke så meget at sige til, kan man sige. Dame 3, så og også Hørsums. Nej. Nå. To strap. Nej, ikke to. Jo. Nej. Nej. Gik den ikke i, eller hvad? Jo, den gik i. Sådan. 25-24. Ja. Jessica tager den. Ej. Den er der næste gang. Det er et lille kronpres. Sådan. Jeg har nogle hurtige skud, synes jeg. Der er sådan folk. Ja, et par afleveringer på, så. Jeg tror ikke, jeg kan høre, hvad du siger. Nej, det var en reklame, hvor man skulle skjorte med på engelsk. Nå. Hvad nu var det? Det er Ida, sidder over på bænken sammen med Julie, som har skåret sig i fingeren og deres fys. Kun mig og Jane. Men Mette og Jane, der sidder her. Og det var til at rute. Ja, okay, vi fumler lidt med den der, ikke? Rikke kommer ind. 4:45 tilbage. Den står 27:29 til. Værsgo. Minut tilbage anden periode. Det kom så Rikke. Hun får en fejl, eller er det? Ja. Hvem får fejlen? Det ved jeg ikke.
nummer 9. Anden fejl til Hørsholms nummer 9. Udskiftning i Hørsholm. 9 ud, 10 ind. Altså gode skud i øjeblikket her sammen. De kan i hvert fald godt få noget at putte dem i. Kom så, Frode. Ja. Så den lige igen. Men altså, de løber nu også meget godt, hører sammen. Den ro skal vi lige have. Kom så, Ina. Godt. Så. To styks. Anna kommer ind. Jessica går ud. 3 minutter og 30 tilbage. Hørsholms nummer 11, der fik fejlen. Det er Grit. Det er det. Det er hendes første. Der er masser at give. Ja. Sådan, Ina. Sena er lidt uheldig. Hun får lige et par dask i hovedet indtil. Prøv at grine igen, det fik den før. Ja, det kommer. Det var det. Der er simpelthen holdfangs. Så går vi på straffelinjen i stedet for. Det plejer man da også godt at kunne. Jo, det kan du også godt. Der er en prik der. 5-1 i holdfang. Det så meget mærkeligt ud. Jeg tror, hun mistede et skridt undervejs. Ja, lige ned på rumpetten. Jeg ved ikke rigtig, hvem den var til, men... Jeg tænker, den var til Poul. Ja. Hun var bare ikke klar over det. 3 minutter igen. 34-32. Det er ikke så godt, det der. Ja. De er ikke så gode til at løse det der. Nej. Og igen, Hørsholm tager den. Jeg kan ikke sige, at en af de gode til at udnytte deres chancer, og sådan er det bare. 37-34 i Hørsholm. Der er 2 minutter og 20 tilbage. Jeg tænker, at Amager trænger til en pause. Ja. Angrebsfejl på Ina. Ja. Ja. Jeg tror lige, de skal...
trække vejret. Få styr på deres spil. Deres forsvar. Kamp om bolden. Ja. Ja, vi mangler lige 4 cm af det ene hjørne dernede. Det må I lige leve med. Hørsom tager time out. 1 minut og 27 tilbage. Så holder vi også pause. Pia, har du bare kage? Nej. Ej. Skal lige klare sådan en fra slagsbollen hjemme? Ja, ja, Pia. Hvis du løber nu, hvornår kan du så være tilbage? Hvad? Hvor kedeligt. Hvad har du bagt? Jeg kunne lige brød. Nej, hold nu altså op. Stop med det. Ja. Så du har choppet... Var det ikke kun i januar måned, man gjorde sådan noget? Er nogen, der har en kage? Jeg slikker over i tuden. Ej, det gider ikke. Jeg vil have et stykke kage. Ja, vi modtager gerne hjemmebagt fast lavskopper her i Amagerhallen. Ja, bare stille dem ud ved døren, så ja. Henter vi. Så får vi lige Pia til at hente. Man savner lidt liv i hallen. Ja, lidt fesen det her. Savner bare lidt liv i livet. Ja. Ja. Hørsomsbold. Ja. 1,27 tilbage. Kig bolden. Der er 2,9 sekunder tilbage. Der får vi ligesom helt klart frit skud. Ja. Ja. Og det betyder så, at Hørsholm går til pause med føring. Og sundt. Skal vi også gå til pause? Ja. Vi gør det. Vi skal fylde op. Det er polerne op.
Ikke med broccolibrød, men noget. Nej. Heller ikke kage. Ej, det så nu meget godt ud, det broccolibrød. Det vil sige, det gjorde det. Ja, det jeg vil hellere have kage. Ja. Hvad? Den der ind.
Adidas. Kanelsnegle i fryseren. Har hvad? Der var kanelsnegle i fryseren. Nå, nu tror jeg sgu, jeg fik trykket de der kommentarer væk, eller jeg ved ikke, hvad fanden jeg ved. Det er også det meget. Der er ikke noget, der skramler her bag kameraet, siger man. Det er i hvert fald ikke slik. Nej. Det er alt ikke. Overhovedet. Ej, jeg synes, det er koldt. Nå, anden halvleg. Vi er klar. Amager er klar. Pausom er klar. Dommerne er klar. Det er ikke corona, jeg fik bare noget galt her. Dommerne er klar. Yes. Måske Bille kan vinke til kameraet, ikke? Nej. Jeg arbejder lidt med. Ej. Nu røg der et stykke hoplet af. Det er godt karakteret. Jeg ved ikke, hvor det er. Jeg kunne bare mærke, at der røg et stykke vinkum ud. Nå. Og så lige pludselig sidder sådan et stykke lyserødt et eller andet, så bare, så bare slik. Mm. Jo. Nok sygt hjem. Nå, vi er klar. Okay, der er simpelthen samme stød med Amager. Jamen, jeg tror, at Fol og Anna løber ind i hinanden. Nå, jo, det var det, jeg spørger, om du vil bytte. Ja. Nå, ej. Mm. Oh.
lille misforståelse, det kan jo ske. Passer den, men man kan tage den sådan lige ved stolpen. Så kan man faktisk godt se. To straffe til Angela. Er det Hørsholms anden holdfejl? Jeg tror bare, at vi ser med første. Og de fjerner måske igen med mig. Det er fandme ærgerligt, at hun ikke får lagt de der i kroner, altså. Det gør livet lidt lettere. Træer igen til den. Sådan, Rikke. Det er meget godt nu. Så er det 46-48 på Hørsholm. Og der er 5 minutter igen. Den kommer Rikke altså ikke helt ud om den der. 2 straffe til Britt. Udskiftning Hørsholm. Stille, altså
Kom, hvad vi afleverer bolden. Jeg er ikke så skide meget bevægelse. Det kommer også lige med den. Sådan. Der er lige kommet lidt mere fart i Hørsholm. Ja. 55-48 til Hørsholm. Og der er 3 minutter igen. Det er tredje periode. Amager tager udskiftning. Fol er ude. Ena er ude, Tvede kommer ind, Anmi kommer ind. Det var meget fedt sidste år, da hun spillede for os, når hun lavede det nummer der. Ja. I år, knap så fedt. Men heldigt for os, hva'? Ja. Det er skide andet. Jeg tænker faktisk, at afleverer nu lidt rundt også, ikke? Der er skidt. Det var smukt. Spændende var der nok lidt, som det ikke ville. Jeg tror, der tager meget. Time out. Amager. Det er Amager. Ja. Nu er Jesper det 2. Nå, må jeg gerne sige nu, at vi skal stramme os lidt an, hvis vi skal vinde den her kamp. Må gerne. Vi skal stramme os lidt an, hvis vi skal vinde den her. Jeg tager et stykke slik. Igen. Uden at spytte det ud. Jeg er sikker på, at du kan finde noget af det. Du vil prøve for at spørge kamp. Jeg har øvet mig længe. Ja. Det er jeg tager. Er det de her, der er et eller andet, eller hvad er det? Tager vi fra. Jeg kan prøve lige at se. Jeg fik gjort det. Jeg ved ikke, hvad jeg fik trykket på. Det er Amagers bold på baglinjen. Come on, girls. Mm-hmm. Det står 55 til Hørsholm, 48 til Amager. Og 2-17 til Ræge. Der er vi nok lige sammen. Au. Ej, mand. Anna, den var der. Den kunne man altså godt se. Pisse ærgerligt. Nå. Sådan blev det til 12 points forskel. 68-48.
ikke noget, der vil gå i lige nu, vel? Ja. Der er lidt mere flow over Hørsholms angreb og spil. Nu skal vi have en scoring. Det var Tui. Ja. Godt. En scoring! Yay! 10 point! Åh, det er godt dækket, Ina. Kunne vi lige få en mere? Sådan. Sådan. Time out. Point. Time out. Skulle vi filme Bent nu, eller hvad? Ja, han vil gerne filmes. Ja. Bent spurgte, om vi sad og filmede på ham. Her har vi Bent. Hørsholms, ja. Hvad hedder sådan noget, holdleder. Skal vi vinke til ham? Og han var sikker på, at vi filmede ham. Vi sad simpelthen og zoomede ind. Det gør vi så nu. Han opdager det ikke. Men Bent er god til at skære frugt, ja. Og han er god til at lægge tøj sammen. Det kan vi alle sammen se. Han skal også lige være lidt med. Han skal lige høre, hvad der bliver sagt. Sådan der. Vi vender lige blikket mod Amager. Se, hvad det foregår derovre. Der er nogen, der snakker. Ja, jeg tager den her. Der skal lige justeres lidt ind. Ej, det er alt for tæt på. Er det alt for tæt på? Nej, ja, okay. Kom ind. Kasper med. Det var godt nok sent, Kasper. Nej, han har været med. Frald med mig. Ja, ja. Hvis bold er det. Sådan. Ja. Så har de afleveret sig ud af det. Jamen, det kan vi godt nå. Hvis vi lige spænder hjelmen lidt, så skal det nok gå. Det tænker jeg. Det er spændende. Og nu man sidder her helt alene i Amager. Lidt kedeligt. En lille smule. Hvem er ham dernede, der sidder og tager billeder? Det ved jeg ikke. Det er ikke ham der, de plejer med. Men det er egentlig også holdt, tror jeg. Hvorfor er det en med hønstang? Jeg burde ikke spise nogen af dem, jeg synes, jeg har spist rigeligt. Men hvis du spørger så pænt, så tager jeg frøen. Ja, vi deler slik. Det er fordi Pion ikke fik bakke boller alligevel. Ja. Okay. Okay. Ja. Og man skal smaske. Ja. Næste gang, Pion. Kanelsnegl. Ja, ja. Ja. Mm. Det er altså på lørdag, det vil du gøre, ikke? Ja. Så. Det gør vi. Nå ja, vi tager imod kage uden for døren. Mm. Jamen, det gør vi gerne. Vi spiller igen på lørdag. Hvis der er nogen, der har lyst til at donere kage. Jeg skal i sommerhuset bagefter, så jeg kan sagtens have kage med op i sommerhuset, hvis der. Hey, der er Keller. Hej, Keller. Kommer du snart op og træner? Altså om tirsdag.
siger jeg, som ikke kommer. Ja. Ja, sådan. Kolde topscore. Ja, det er hun faktisk. Lige efterfuldt af Angela. Kommer der en træer mere? Løb. Sådan, Rikke. Hun er god under kåren, Rikke. Ja. Lidt en skraldestand, faktisk. Så midt. Ah. De rammer sgu da også pisse godt. Nå, Grita er altså også på 15 nu. Hun har også haft en meget god kamp. Ja. Oh. Ej, det var mærkeligt, det der. Det var synes måske, det var lidt hårdt. Hendes tredje fejl. Ej, hvor er det ærgerligt. Den kunne ellers have været god. Ej, det er godt dækket, Anna, det der. Ej, hvad var det der for noget mærkeligt noget? Ja. Det var også en albue. Sådan. Hun ser jo... ja, okay ud. Men fedt nok, jeg tager Angela lige her. Why not? Ja. Kom så, Angela. Der er fejl. 13 ens tredje fejl. Så er det anden måde fejl til... Så meget må du altså alligevel ikke holde. Så stopper det. Tredje fejl. Ej. Mangler lige en rebounder. Træer igen til højre. Til Hørsholm. Ja. Og der er 6.45 tilbage. Og Rikke kæmper alt, hvad hun har lært. Vamos.
fejl til Rikke. Og Amager tager udskiftning. Ena kommer ud, og Sjæl kommer ind. Og så udskiftning Hørsholm. Elisabeth har også haft en god kamp i dag, der. Ja. 17 point. Kommer ind nu her. Mm. Skifter med Grit. En og to. Det er bedre end 58-67 til højre. Og der er 5-42 tilbage. Mm. Lad nu være, Rikke. Lad nu være, Rikke. Det var fole, jeg fik. Ja, jeg ved det godt, men det var tæt på. Nå, men vi skal vel også sætte til lidt nu. Ellers når vi da ingenting. Lidt for kort træ. Godt for mig. Ej, for helvede også. Det var Sjæren ikke lige med på. Ej. Men den lå måske også. Time out. 5 minutter og 18 sekunder tilbage. Ja. Jeg står stadig. 58 til Amager, 67 til Hørsholm. Og 3-3 holdfejl. Det er Hørsholms bold. Eller er det... Ej, det er Hørsholm Amager smidt den væk. Ja. Det? Eller rørte de den måske Hørsholm eller noget? Det er Hørsholms bold. Ej, jeg synes, det var det godt at smide den væk. Så var den aflevering der. Elisabeth samler op.
50. Du begynder at se lidt presset ud fra Amager siden af. Ja. Det gør det. Det der. Jeg vil gerne have 2 point. Kom så, Rikke. Så er det. 7 point. Skal jeg bare presse igen? Ej, kom nu. Så bliver vi simpelthen også nødt til at steppe lidt op. Hvis de får 2 chancer hver gang, så dybt er det bare ikke. Kom så, Sjej. Der er 3 minutter og 10 sekunder tilbage. Og den står 62 til Amager, 71 til Hørsholm. Jeg tror, at Fole laver en fejl. Ja, jeg tror også, hun er lidt træt af. Den så lige lige. Ja. Det er 5. holdfejl til Amager. Ja. Skal vi se, vi er klar? Ja, men så skyder Hørsholm jo bare hver gang. Det må de selv skyde. Jo, det er godt. Det er corona. Der er kun dem, der er højst nødvendigt her. Sådan. Står den 62, 63, 62, 73, tak. Til ja. Så. Nummer 11's tredje fejl fra Hørsholm. Nå, det er grint. Ja. Skud ud. Der er skud på. Nå, Jesper tager en time out. Det ved jeg ikke, hvad vi lige venter på, om han... Tove er med. Hej Tove. Hej Tove. 74, der ser med. Det er da meget godt. Du skal ikke sige sådan noget, så falder den. Det gjorde den. Ja. 73. Hvad siger du? Svæmmerne. Nå, ja, det går nok, men det er så sjældent, de vil have brugt. Det er kun, når de i ren frustration kaster sig hen i gulvet. Hmm. Det sker ikke rigtig meget. Og 3 minutter igen. Ja. Det ser lidt sort ud. Det ser lidt sort ud fra mig. Så skal vi i hvert fald tage os lidt sammen. Noget med et par træer. Ja. Så i hvert fald sørge for, at det går ordentligt op. Det er i hvert fald en vigtig ting. Ja, man kan jo ikke vinde hver gang. Thank you.
have den igen. Det er at stoppe igen. 2.30 tilbage. Er der ikke 3 sekunder snart? Og som tager udskiftning. 6 ud. 10 ind. Der er 66 sommer og 75 til højsel. Sekunder på skuddet til Hørsholm. Ej, så er det også lidt op ad bakke. Nå, to straffe til Hørsholm. Lidt uenighed, om det var et skub, eller om det var forsvar, eller... Ja, man kan jo dømme selv. Ja. Sådan, Ina. Altså, det pynter der, men der er stadig lang vej nu. Der er 21 tilbage, og der er stadig 60 til Amager, og 77 til Amager. Ja, men Gritten kan også. En træer. Ja. Nej, ikke lige den her. Anna flyver afsted og putter godt den på. Det er godt dækket, Ina. Hvad er det også? Nu stepper vi 120% op, og så kan vi lige pludselig godt finde ud af det. Yes. Hvorfor kan vi ikke gøre det noget før? Ja. Bum. 73-77 til Amager. Og der er 50 sekunder tilbage. Ja. Kunne du lige have tændt for varmen eller noget? Ja. Ja. 73 til Amager, 77 til Hørsholm. Og der er 50 sekunder igen.
Ja. Og det er Hørsholms Bold. Det er meget godt dækket. Sådan. Skal jeg lige have en røgvejde ud? Hvorfor hælde? Det var lidt voldsomt. Seks og 20 sekunder igen. Og hvad sker der? Er der to skud til Elisabeth? Ja. Det var Fos tredje fart. Ja. Og Elisabeth scorer. 5 point. Hvad er dine træer for at ringe? Ja. 13 sekunder. Stadig 5 point. Det er mine træer. Og stop. Det kræver så dig. Sekunder og time out. Hør så. Sorry. Er der ikke noget med, der er kamp igen på lørdag? Jo, mod Åby Høj. Amagerhallen, klokken 14.30. Ja, det tror jeg. Er det 14.30, Pia, på lørdag? Sådan noget ved du. Kom nu, vi regner med dig. Det er jo der kommer kager. Vi skal bare sidde og smås kager. Det ved jeg så ikke. Vi vandt 85-67. Nå jo, men kan du ikke huske, at den var der tæt ind til slutningen? Nå. Fordi vi kunne ikke finde ud af at håndtere og blive os pres. Nej. Og vi stod og gloede på den samme, gik forbi dem hver eneste gang. 7 sekunder tilbage. Der var der en lille fejl. 6 sekunder tilbage. Er det Lis, der skal på straffe? Yes. Ja. Esbo Kronen siger ingen far. Ingen far. Det siger vi også. Ingen far. Ja. Ja, det blev så 80-75 til Hørsholm. Tillykke med sejren. I gjorde det sgu godt. Ja, der var lidt mere overskud på kontoret. Amager, vi ses på lørdag.